Hej og velkommen til Bilplejebloggen igen. I dag der skal vi se på, hvordan man får sådan en omgang udstødningssnavs af en hvid bil. Og det jeg har tænkt mig at bruge, det er en Poor Boys, ABC, All Purpose Cleaner og så det mikrofiberklud. Hvis vi starter med lige at skylle bilen og så teste med kluden og se hvor godt det sidder fast, så bagefter påfører vi det her ABC, og så venter vi lige et minut, og så prøver vi at se om vi kan skylle det direkte af. Så lad os starte med at skylle bilen. Tak. Så har vi tjekket at bilen er ren. Og for at se hvor godt det sidder fast, så prøver vi at tage kluden her og prøve at knuppe på det. Og det kan I se, det sidder fuldstændig fast her. Det er ret umuligt at få af. Så det man gør, det er at man sprøjter sin ABC på. Og lad det sidde i to minutter. Og når man så er færdig med det, så burde man faktisk bare kunne spule det direkte af. Du kan prøve at se ned på den allerede, hvordan det begynder at virke. Så har vi ventet et minut tid, og så lad os prøve at se, hvordan det virker. Så blev resultatet sådan der. Og det der er det fede ved sådan et produkt her, det er at du ikke behøver at riste i din lak. For når først du har siddet og poleret bil i rigtig mange timer, så er det altså nemmere at sprøjte et produkt på, der fjerner det hele. Så klik ind på shoppen og kig på det, eller læs nogle af de flere guides på hjemmesiden. Hej!